Jeg har lige været på den fedeste tur i Egypten sammen med min bedste kammerat Niki. Og hele hans familie. Lars skal bare så. Stop! Jeg har optaget en masse på turen og haft en af de sjoveste ture længe. Fuck, det er et lamp, du har skidt det hele til. Bro, hvad skal jeg gøre? Faktisk er der så meget content, at der kommer 3 vlogs. I de næste 3 vlogs kommer I med på den sjoveste familieferie nogensinde med masser af sol, all inclusive, masser af action. Og selvfølgelig, tødt mave. I dagens vlog, der starter vi med at smutte forbi dit ur, fordi jeg skal have nogle fede ure med til turen. Derover, så når vi kommer ned til Egypten, så er vi selvfølgelig på dag 1 allerede i badeland. Vi skal også ned på markedet lidt senere. Nikan forkrejler sig godt ned i pris. Og selvfølgelig kommer vi måske ikke til at stoppe toilettet første aften. Find ud af det hele i den her vlog. Hvad så sammen, og velkommen til den her vlog. Jeg skal til Egypten i dag, og det er faktisk sammen med min gode kammerat Niki og hans familie. Fordi at, jeg bare blev inviteret med på deres familieferie i sådan lidt sidste øjeblik-agtigt. Og det sagde jeg til, fordi jeg godt kunne bruge noget tid væk fra Danmark, men også at holde lidt ferie, men også arbejde lidt dernede fra, fordi at jeg har nogle forskellige samarbejdspartnere, nogle kampagner og sådan der. Og ved du hvad, det behøver vi ikke at være kedelige i Danmark for at lave. Det laver vi nede i Egypten. Velkommen til Egypten Vlog 2024. Inden vi skal til Egypten, så skal vi til Aarhus, fordi at jeg skal ned til dit ur, som jeg er startet et samarbejde med. Så hvis I godt kunne tænke jer et god pris på et godt ur, brug backkoden her, og så hop ind på dit ur og så køb noget lækkert. Jeg skal ned og se nogle ure, jeg skal med til Egypten, fordi at jeg tænkte, det kunne være sjovt at få sådan en rigtig shike ur, nu hvor vi skal til Egypten. Hvor vi hen? Destination. Dit ur. Ja tak. Igen at spille paddle. Vi kommer indenfor i bygningen, og de har simpelthen deres egen paddlebane nede hos dit ur. Hvad siger vi, Niki? Skal jeg lige save? Godt save. Det er fandme stort kontor, det her. Man kan faktisk se Mikkel, han sidder herinde. En af de ene ejere. Skal vi lige... Kan du se dig? Ja, jeg kan godt se dig. Få lige en krammer. Ja, kom. Er du klar til Egypten? Det er jeg fandme, mand. Jeg har jo fundet lidt lækkert frem til at se ferie. Jeg ved ikke, om kan du være skændt eller hvad? Har du det? Ja, jeg tænkte Egypten, vi skal have nogle gode uger med. Der er noget Carl Becquet, jeg ved ikke, du kender det. Det koster 3.500. 3 års garanti. Mega fedt ur. Det kunne godt være noget for dig. Klasse. Så har taget Egypten-uret med, kalder det. Øj, det er altså guld-uret, det der. Og det er jo med sådan en kig ind til, jeg ved ikke, om man kan se det ordentligt her, med kig ind til urværket, ikke? Og der er gang i den. Det ser dyrere ud, end det koster. Det er jo vigtigt. Det er lige, altså, 1.000 kroner, tror jeg. Tænk også ned i Egypten, der kan man også købe de der Rolex til 1.000 kroner. Så altså, det, det passer det. Lige ind i stilen. Jeg lover, det er bedre end dem. Det er jeg glad for. Jeg har nemlig selv sådan et Pepsi derhjemme. Ja. Ja. Okay. Og det er altså, det gider jeg ikke lige med på ferie. Nej, det er jo lidt det med, at det, jeg synes, der er fedt ved de uger her, det er, at i stedet for at skulle gå og være nervøs for, når du går ned i Egypten, så er det en, der banker ind i dig, så tager han, du ved, ja, så har ja, du de uger på hånden, og så skal du gå og være nervøs for det, at jeg siger ikke, det er træls ikke at miste, det er træls, men du overlever nok også, hvis du mister et ur til 1.000. Ja, det er lidt nemmere, så går man ikke rundt og har nøjer på. Det er samme med nøjer, altså jeg føler mig også som en idiot, når jeg tager mit ur på i byen. Tak for det. Og vi skal altså også vi skal lave noget content hernede fra på et eller andet tidspunkt. Så når jeg kommer hjem igen fra Egypten, så skal vi ned og lave noget. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad mig og Mikkel skal lave. Vi snakker om at streame. Der er paddlebane hernede også. Paddle, golf, Formel 1. Altså, vi har mange ting, vi kan lave. Der er meget, jeg kan slå dig i. Det kan også være udfordret mig et eller andet. Det er fandme lige for. Du er god til noget. Eller du er god til mange ting. Ja, altså, jeg lever også med computer og game, jo, ikke? Okay. Så det kan være, at vi skal ned på simulator. Jeg har faktisk historisk været rigtig god til Fortnite. Jeg har sådan en idé om, at hvis jeg ikke blev det her, altså ikke skulle have dit ur, så skulle jeg have gennem Fortnite. Det kan være, at vi skal lave LAN party hjemme med mig så. Ja, klar nok, men det er PlayStation, det kan. Åh, det kan man godt. Der kan man også spille sammen. Ja. Det må være bedste mand der vinder. Jeg tager på ferie. Ja. Så kommer jeg. Og så skal vi hjem og game. Så gamer vi. Det er fandme det vi gør. Jamen tak for ugerne. Selv tak. Og så ses vi, når jeg kommer hjem og får lidt mere tan. Og så håber jeg, alle uger, de er i perfekt stand. Ej, det er for sat, mand. Så bliver jeg rød som baby. Vi ses. God søndag. Ses. Kæft, mand. Chef. Vi er venner for mad. Nu bliver lige blevet smidt til ladning, fordi at den skal ikke være tom for strøm, når vi stiller i lufthavnen. For så er der ikke strøm, når vi kommer tilbage. Det går ikke. Nu lader vi den lige op, fordi vi er i god tid. Og så Oh my god, Jackstein! Nej! Hvorfor billedet? Det var min Maltesers! Nej. Jeg siger bare fuck. Jeg har stor nat. Det har jeg også. Hvad? Har du købt det? Hvor man bor? Jeg synes, den er kærester. Jeg har godt nok sagt til mig selv, at jeg ikke skal drikke på ferien. Så det er planen, jeg ikke skal det. Men det har ikke noget med at drikke i arbejdstiden at gøre. Det har noget med, at han arbejder i drikketiden. Så må man godt. Der vinder du den kraftedet med det. Ni, vi får gave. Okay, shit, du er packing. Jeg købte noget til feriepostkortet. Hvad fuck er det der, mand? Fy for helvede. Det er der, hvad skal du så på? Det samme. Ja. Yeah. Du kunne ikke sige, at du købte en gave til os, når det der det koster mindre end en croissant nede i skolecaféen. Ved du, hvor de købte den?
købt den i kantinen på din folkeskole. Dit dumme barn. Nej, jeg skal finde mig fra en banke. Nej. Du får det væk. Han er en lille en. Det er bare en lille flaske. Jeg skal sidde med den der. Der er kun lige til den til mundhulen. Få det væk. Jeg vil ikke have. Få væk. Sidst der så jeg på toilettet hele vejen til Marbe, eller til Malaga, fordi jeg havde drukket for meget fra en banke. Oplevelsen her på Sun Charter Airways. Der er kraftedeme en, der er skidt i bukserne, bror jeg. Der stinker fandme af lort og blar. Der er babyer på flyverne, vi tror, det er dem, der har plantet bomben. Det lugter fucking af lort. Og det er jo ikke trist, jeg ved. Oj. Hold kæft, man, ved du hvad der dufter af? Det er i hvert fald ikke lort. Nej. Fuck, du var klam! Der stank så meget afføring på det fly, man. Der sad sådan en familie med babyer foran os. Det var helt væk. Det er helt væk. Ui! Altså sådan de sidste 3 timer flyturen, jeg vil blive kvalt. Kan han smide Medina på? Hvis der er nogen, der har en Huawei. Der er AUX. Der er AUX. Men der er ikke noget Huawei-stik. Medina Music. Okay. Okay. Medina. Medina? Ja. Yeah. Yeah. Danish. Welcome to Medina. Can you play a number with Medina? Fuck, der er højt til loftet, hvad sker der? Jeg håber, der er altan. Der er altan, så jeg kan vape. Tænd i lyset! Fucking altan, jeg kan ikke få lov til at vape. Så tror jeg, der er køleskab herinde. Tror du? Ja. Er det minibar? Ui, der er Sprite og vand! Det er bare gratis. Det er sgu da all inclusive, selvfølgelig er det gratis. Nej, det er sgu ikke. Nej, barn herinde. Hvis det er all inclusive? Er du sindssygt? Nej, det koster kassen, sådan en minibar. Men skulle du ikke, hvis det er all inclusive? Jo, men du lader stadig charge for det. Det gør ingen mening, så er det jo ikke all inclusive. Så er det jo all inclusive without the extras. Ja. Vi skal i seng nu, og så skal vi være fucking klar på i morgen. Klokken er 2, så vi skal op om 5 timer. Ja, så kan I prøve min. Vi skal finde et fitnesscenter. Vi har besluttet os for, at vi skal træne 3 gange på den ferie her. Så lad os finde ud af, om det kommer til at... Ja, vi ses i buffet i morgen. Lige en opdaterende status herfra. Klokken 2:30, vi skal til at seng. Jeg har ikke en dyne. Så jeg ligger her. Der er ikke. Og I har en dobbeltlyd derovre. Det er som om, der er et eller andet, der ikke lige er helt styr på. Men klokken mange er sådan en fællesjon alligevel. Ej. Så står jeg til kameraet. Hold op med det. Lige vundt op med en lille finger i numsen. Åh, oh, det er lækkert. Har Emil ikke pillet ved dig i nat? Jo, jeg skal med trussen til side hele natten. Chefen er sulten. Har du brækket dig i nat? Ja. Hvorfor? Fordi det der kage der, tror jeg. Så er det fandme tid til at gå ned og angribe buffeten og se hvad der er. Ikke noget råb herfra i går. Øj. Fuck, man bliver bolle fed på den tur her, mand. Vi havde det der klokken 2 i går, det er godt nok. Det var ikke noget skiftet. Vi skal ud til badelandet. Er du klar? Ja tak, mand. Ja tak. Er jeg for sådan noget i håret, der gør, jeg får blondt hår? Har du også det? Ja, for helvede. Så er jeg fandme klar? Jeg er fandme klar. Musikken brænder ud af. Vi er den højeste vandrutsjebane, der er på hele resortet der. Og det tjekker også en udsigt, der er herfra, mand. Det er Nostrand! Du er stor Nostrand! Bro, man falder ud over her! Man falder ud over kanterne! Vamos! Fuck! Ej! For satan! Hello, how are you? I am under the water. Det var fedt, den der! Er der kommet øl? Ja. Og der er dry beer. Dry? Ja, hvad så dry beer? Så bliver man sgu da mere tørstig af den, hvis den er tør. Skal vi lige smage på dem? Jeg har ramt det der. Hvor fedt bundet du? Ja, du skal da god. I sagde ikke drukket jeres øl? Jeg lover, at jeg har fuldt ham der. Nej. 12! Nu lader du også hjælpe med min øl. Vi skal hjælpe med øllen. Du må lige hjælpe med at lige holde dem kold i munden. Jeg kan se helt i. Ah, prøv lige. Se under hans mund. Prøv lige gør det igen. Ah, det smager så godt. Prøv lige bunden igen. Nej, for helvede. Du kan ikke blive med at bunde øl, mand. Hej og velkommen til
Bimses tur i barn. Bimses fede GoPro-vlog. I dag der er vi landet i Malaysia. Eller det er vi ikke. Hvorfor siger Malaysia? Vi er landet i Egypten. I Egypten. Habibi! Habibi! Say hello! Hallo! Denimar! Welcome! Yes, yes! We are going to the bar. Okay! Is this the bar? Yeah. We need to make drinks. Yes. Which drinks? Alkohol. Yes. Alkohol, ja. Alkohol, der var alkohol, som var her? Ja. Åh, hold da bare. Jo, det er også derinde, der er musik. Okay. Nu skal vi sætte lige ind og have en HF. Oi. Do you know where we find alcohol? Everything is here. Everything is here, okay. Oi, beautiful. Oh, den er sær. Det har været lækkert nede i poolen. Nicky han faldt sgu om herop. Ligger og sovet i mange timer. Og nu har jeg fået en fucking Sprite. Nu er fucking klar igen. Var det fucking god træning, eller hvad? Det er helt skidt. Jeg er ikke vant til træning. Men så lige pludselig fik jeg my protein, tror jeg. Så fik jeg det meget bedre. Aftens outfit. Skjorte med ikke under far. Et par hørshorts fra Hollister, tror jeg det er. Vi skal på markedet nu, tror jeg. Det skal være lige at samarbejde med dit ur, men de har så også gode priser hernede. Har du mig? Ej, prøv lige at se, hvad der står på det skilt der. Har du Mars Piki? Vi har morgen. Har du Mars? Det ligner det helt gamle deep sea, det der. Fuck, det er stort. Det er det nye. Det er så halv gorge. You know what? God gamle. Hvad har du lige lavet? Hvad er du mafia? Det er det, vi kalder mafia. Det var fordi, vi skulle lige forhandle, og så skulle lige have med at hente penge. Det er som om, du hentede penge, og så er der overvågning deroppe. Man kunne bare se, at I bare gik ud for sig tilbage igen. Keep the change, bro. Okay, can you photo for me? Yeah, smile. See you. See you. Thank you for the deal. Vi har lige stået og forhandlet. I gik bare ud for at gå tilbage igen. Og det var bare sådan, look at the screen, look at the screen. Moi, prøv lige kom. Hvad så? Jeg har jo købt noget. Har du købt noget? Jeg har købt noget. Hvem har du købt dem til, din gode? Mig selv. Kæft, vi skal have. Hernede, Mac. Vi skal ryge og feste. Vi skal ryge og fest. Ved du, hvad de koster bakken? Nej. 13 kroner. Men har du set det der ulækre lort der? Ja, det er lækkert. Det er Photoshop. Har du købt cigaretter? Ja. Det er familiepakken. Ja, der er til alle. Det er med alle sammen. Det er med alle sammen. Så Nicky, hvad skal vi nu? Vi skal have købe uger. Vi skal forhandle os frem til et fedt. Do you have big watches? Ja. Big ones. Så lykke til at svede. Ja, det gør. Sådan virkelig ulækkert. Han skulle prøve på parfumebutikken dernede. Lige før vi bare skulle bytte lige over min deo. Ja. Skal vi have ned på 1500? Det tror jeg så ikke, vi kan. 1500, er det det, du vil give for den? Ja, det vil jeg gerne. Se hvilken mission du sætter ham på. Fuldstændig. Fuck, han lugter lort. Jamen, det er helt galt. Fuck, han stinker. Det er helt galt. Skal vi med god stil at sige det til ham? Oh, jo, sig. Nej. Sig, vi skal have discount, fordi den er i stykker. So, what's your good price? 4,000 is not acceptable. Light the price? No. Look my phone and light the price. No, better. Means light the price, really? No, no, better. Means fixed price. The hotel is way better. No. Light the price, really? Finish. Okay. Så er der ikke noget, ja. Then, see ya. Thank you. You like some glass in one? Nej, no. No. Det er næsten, det er lort, det der jo. Det er det, der sjovt. Vi har lige opdaget, at vi har glemt posen med smøger endnu sammen, der har det store Rolex. Hvad sker der nu, Nicky? Yeah. Jeg trækker slet over røven på ham, hvis han tager min smøger. Move, I am busy. He has business to do, he is mafia boss. Save me, kill min smøger. Nej, he is mafia boss. I know. He needs to get places. Nej, det er jo helt galt der, Nicky. Prøv at halve det over, hvis han sidder i gang med at spørge. Jeg lover, han bliver rast. Han har startet sin egen rygerklub. Yes. Nej. Nej. Hvor har min smøger? Hvor har min smøger? Det er ikke den. Ah, Vivi, you have my cigarettes. Yes, yes. I forgot my bag. For helvede, den Nicky. Safe, når de skal køre. Nicky, hvad er din nagt? Den er lidt rød. Ja.
Og det er sidste gang, vi går ned med mig i dag. Vi er ved at krejle os frem til en ATV-tur. Først 25 år per mand. Vi skal ud i morgen. Jeg er fandme klar på. Succesoplevelse. Skal vi afsted i morgen? We need scarf and sunglasses. Kom og skid. Kom og skid. How many bees you want? Three. For safari? Yes. You want bigger one or smaller one? Bigger is better. Yeah. Because look here and all yeah. down. Yeah. Look. Dit grøde hoved. Stinker det? Ej, han lukkede ud af munden. Hvorfor er det alle lukket hernede? That's just for bigger one. Smaller one, not holes, not this. But do you have one that is thicker? It's very thin. And no thin is good in the desert. Så det er ikke meget tynd. Nej. What is altså, der er ikke nogen, der gider en tynd pik, eller? Folk vil have brede ting. You need 3 pieces, tyk yes? You want 3 pieces. What's the price for one? All the same color or one different color? Nej, bare same, ikke? Same color. 1, 2, 3. Come. One piece, 500. Nej. One piece, 450. Han må da slukke søvn. Er det 70 kroner for at gøre det? For alle tre, 300. For 3 pieces. 3 pieces? Yes. That's the price on the hotel for 3 pieces. Really, this is not abnormal. Okay. Listen to me, I'm good man. Kan du lukke? 3 pieces. No. Ja, sådan 70 kroner for sådan noget der, det er jo helt i hampen med noget. Du får på sko til den pris. Okay, 500. No. Really 500. 400. Jeg går for en, vi er nede på 560 for en. I need to go to hotel and buy it. Really 500. Really 400. 450. No, 400. I only have 400. 450. 400. Thank you, chef. Thank you, chef. Var det 500 for et? Hey. Oh. Sunglasses. Det var 500 for et skaf, og vi fik 3-400. Ja, se, det skal være sådan ordentligt bare. Det dækker helt lortet. God idé. Det skal lige om bagved. De har også fede nok. Good quality, you see. Good quality. No. And they give Habibi, no, it's not good quality. I have this another quality. Yeah, but that's not the glass we want. It's not so good quality. Okay, how much see. The price for you? Yeah, you come with your best price. And those and these are used. These are used. That's not used. What is this? That is only because it's in the street, but that is not used. I can see the bus driver. They have bites on them. Scratches and you see like and you see the glass is filling out as well. Come with your best price. Okay, the best you can do. Det er med 20%. No, not even close. The hotel is way cheaper. Way cheaper. Where? Okay. And they have better quality. Okay. Wait, no. Come on. It's business. Come on, let's talk. Okay, and that is... No, not like even close. That is yours. I mean, yeah. I think it's me. No. The hotel is better quality and better price. Okay. Hvad vil du give? Giv så ikke mere end 800. Ej, for helvede ikke engang. Giv 300. Ej, det får vi ikke noget for. Hvis den 50 er stykket, ikke 150 kroner gange 7. Altså så sådan 700-800, det er ikke dumt. 800 højst. Ja. For hvad? For hvad? No, for all 3 pairs. Ohoho! You laugh. We go. Yes. But because this is what, I give... No, I can't for this. Okay. If you want, look. No, we don't want them. Okay, for my custom price as you like, okay or not? No. I do it again, 700. Okay, yeah. See ya. Again? Okay, give me 850. Det er fint, så går vi. 850? Ja, så går vi. Ja. Okay, 800. No. Okay, kom, 700. 700. 700? Vi har ikke 700. Har vi ikke? Nej. Hvad har vi så? Det er kun 800. Det er jo katastrofalt, det er. Jo. Du siger 800? Nå ja. Så må han bare give 100. Så må han give tilbage. I need exchange. It's okay. No. It's okay. No, we need 100 back. No. Yes. 50. No, 100. Yes, Greg. You said 700. You said 700. Don't be geisish. You are a good man. Yes, yeah. I'm a good man. Okay. You too. 50, not you. No. Half. What is that? Simple. 50. No. 100. Check him tilbage. We need 100, otherwise we have no. Nej, han har taget penge jo. Sådan der. Thank you. Ja, YouTube. YouTube. Hvad var det pris, I startede på? 1800 starter den på. Vi fik ned på 700. 1850 starter vi på. Vi har bare sparet penge i dag. Vi har sparet sådan 5.000 egyptiske. Hallo, my guy. Hvad skal jeg trykke på den her Huawei?
Det er en Motorola. Jamen bro, hvad laver du? Bare tre blege danske drenge og ringer ind til lobbyen og siger, vi har overskidt vores. Det er fucking også, det er Dolph! Det er Dolph! Det er altså din klamme salatblad, du skede ud, der hanger på siden. Nej! Jeg har aldrig set noget sådan et lam. Der ser et sted, der ikke kunne være lort før. Issue. In room 2, 2, 3. Yes, toilet is not so pretty. It's full. It's full. The one guy in here make a big shit, so it's made huge mistake. We need one guy to swap out. Swap out. Can I get two Sprite with me as well? Two Sprite. Okay, thank you. Yeah, bye bye. Jeg synes godt lige, at jeg tog Sprite. Fuck, det er et lam, du har skidt det hele til. Bro, hvad skal jeg gøre? Lad mig smide papir i kummen. Så for nu er så tørre så tørre røv hænderne. Så bruger vi spuleren, den der spuler. Altså, jeg mener, jeg synes, vi er nødt til at få nyt værelse, men det sidder i malingen nu, mand. Det sidder